Ja, ja, hende der blev tabt, tabt. Nu må vi lige lave, fordi nu er vi kommet lidt senere hen på aftenen. Ja, vi sidder på Le Baron, som for dem, der ikke er fransk, betyder baronen. Ret fin restaurant. Vi vil gerne sige noget, tror jeg. Ja. Det er det ikke, vi er der ikke. Vi er, jeg ved ikke, hvor vi er. Vi er tæt på Stalingrad og Gare du Nord. Og vi har købt mad for mere, end vi har råd til. Nogle gange i hvert fald. Hvordan er vinen, salut? Vinen er fucking god. Mon ami, mon ami. Salut. Salut. Det er min vin. Ja, ja. Salut. Okay, salut. Vive la France, vive la France. Salut, salut. Salut. Bendy, hængeøjet, kom lige, vi skal lige se det. Salut, vive la France. Bendy har hængeøjet, fordi at han har drukket god rødvin. Og hvad var det mere, I fik? Absint. Meget, meget god absint. Meget god. Vendig. Kig. Okay, og der er lækre damer, dem må du godt lige filme. Den booty der! Hvorfor? Jeg gjorde det! Nej, du ja. Kom den med? Ja! Og 8 relation. 2. 3 ben. Det er fantastisk. Det er hvad skyld der? Bøsse med skyld, mand! Okay, vi skal spille ud af, hvordan vi siger bøsse på brændt. Nej, skal vi ikke. Jo, for når vi kommer til Danmark, skal vi bruge det mod. Og Mars, hvad er det, du skal i aften? Det ved jeg. Jo, jeg skal skide scenen. Det fik vi ikke, men jeg skal skide scenen. Jeg har fandme også spist meget, så det gør, at jeg skal skide. Hvor er scenen i forhold til her? Det ved jeg ikke, men vi skal altså også nå metroen, så det er sådan lidt. Det er klart. Vi gør det.